Så er vi ankommet til Nordladen, hvor vi skal se, om vi kan få ramt på en bekkasin herude på Værningene. Vejret, det er godt nok ikke super godt til bekkasin. Jeg synes, jeg kan godt lide, at der er lidt vind og dårlig vejr egentlig. Men må ikke, vi kan få ramt på nogle stykker. Nala, hun er i hvert fald klar. Så lad os komme afsted på jagt.
Ja. Det er varmt. Her står vi ude på helt ud til vest, ude på Tandlægeøen. Som I kan se, så er det rimelig okay udsigt. Vandet herude, det er sådan set et reservat, så man må kun skyde ind over land. Og det er egentlig også det er lidt sjovt, det er min far, der ejer jorden her mod Tiberskabet, og så lige i år, der har han fået slået det ned til kreaturerne. Så det har faktisk været rigtig godt til begasiner heroppe i år. Så det har da været lidt sjovt, også at det tilhører den gamle, det er da lidt ekstra sjovt. Så selvom alle selvfølgelig må gå på det, så længe man har værn kort. Så lad os komme lidt videre på jagt. Den anden gang, de andre gange har du altså talt op. Det må være 5 nu.